Vi har her seneste udgave af Suzuki's S-Cross. Og som navnet indikerer, så er det her en crossover, altså sådan en mellemting mellem en almindelig personbil og en SUV. Den er blevet fornyet designmæssigt, ikke mindst den foran ser den ekstra moderne og ny ud, og det klæder den i den grad. Og apropos hen foran, så har vi en lidt speciel motor hernede. Det drejer sig nemlig om en 3-cylindret motor på 1 liter. Og det er en benziner, og med hjælp af turbo, så når den 112 heste og den maksimale drejningsmoment på 170 Nm, som er til rådighed ved 2.000 omdrejninger. Og nu er S-Crossen her ikke specielt tung, så den klarer altså 0-100 på 11 sekunder og en topfart på 180 km i timen. Og hvordan den ellers virker, det vender jeg lige tilbage til, men så vil jeg lige nævne her, at Suzuki lover, den går omkring 20 km på literen. Og nu er det jo sådan, som jeg har sagt en del gange tidligere, at de her små motorer her, når de sådan får lov til at køre stille og roligt, så går det fint. Men når de så rigtig skal arbejde, så er det, de kommer til at bruge noget ekstra. Er det så også tilfældet her? Det vender jeg også tilbage til. Men skal vi lige se på bagagerummet. Det er nemlig ikke så lille endda. Det er på 430 liter. Og så er det ligesom delt op i flere tempi her, så man kan lægge tingene lidt skjult. Hvis man har det mere skjult end der under hattehylden her. Men et pænt reguleret rum, og så har vi el-udtag her også, så det fungerer fint. Og så vil jeg sige, at Suzuki har egentlig imponeret mig meget her på det seneste. Og det gør den her også. S-Cross er jo som sagt en crossover, og der har man så det fra SUV-afdelingen, at man sidder lidt højere. Og man føler også, at den er en lille smule duende i det, som en SUV mange gange er. Og det er en dejlig, blød, komfortabel undervogn, vi har. Og når så vejen den rigtig krøller derude, jamen, så kan man godt mærke, at der er andre biler, der er bedre til den disciplin i hvert fald. Men der mangler ikke noget. Den klarer det ganske fint. Men man har den her lidt høje, duende position her. Så var der det der med motoren. Altså, der kan man jo så sige, vi har en bil her, som koster 265.000 kroner, og så har man kun en 1 liters motor med 3 cylinder ude foran. Men med den her turbo, så mangler man altså ikke kraft i hverdagen. Der er masser af moment fra kælderen af, og det er imponerende, at man kan få så meget kraft ud af sådan en lille 1 liters motor der. Fordi vi har trods alt en vægt her på 1165 kilo, som jo ikke er særlig høj vægt, men alligevel, det skal jo transporteres fremad. Så der mangler man ikke noget, og den klarer det uden at støje overvældende meget. Det er fint støjniveau. Man kan ved ganske enkle lejligheder godt høre, det er en 3-cylindret motor, hvor den her dejlige, synes jeg, kernesunde lyd, der er der. Og så som sagt, så lover Suzuki, den går 20 km på literen. Og som jeg nævnte, så er det jo sådan, at de her små motorer, når de sådan ekstra skal arbejde, så bruger de altså ekstra meget i forhold til, hvis det havde været en større motor, for eksempel på 1,4 liter. Men der er Suzuki altså rigtig gode til at klare den disciplin der, fordi i forhold til en hel del andre biler, vi har prøvet, så klarer den det altså rigtig godt. Og det der med at nå en 16-18 km på literen i gennemsnit, det er ikke noget problem. Og selvom det går lidt frisk en gang imellem, så de har altså fundet en god kombination, en god løsning på det der. Og så, der er masser af plads. Albuerne ude til siden, og når jeg med mine 175 cm sidder her foran her, og så skal sidde bag ved mig selv, jamen, så har jeg en 5-8 cm til hovedet og en cirka 15 cm til knæene. Så der er ganske fin plads. På bagsædet kan der i hvert fald godt sidde 3 større unge mennesker. Og hvad så? Jamen nu er det jo sådan, at med hensyn til sikkerhed, biler bliver jo mere og mere sikre i dag. Og det er jo en dejlig ting, både med hensyn til, hvordan karosseriet er bygget op og kan tåle at køre ind i noget osv. Og så er der så også nogle andre ting, og det er jo med hensyn til elektroniske systemer, som gør, at man kan undgå at komme i uheld. Og der er det jo pragtfuldt, at man har nogle systemer, som giver lyd fra sig og selv reagerer på ting og sager. Og hvis man ser på Suzuki's hjemmeside, udstyrslisten der, så kan man altså se, hvor meget man kan få af udstyr til den her S-Cross her. Og det er rigtig meget, og den er rigtig godt udstyret fra naturens hånd. Men en gang imellem her på det seneste, der har jeg altså stødt på nogle biler, som hvad de her sikkerhedssystemer angår, er lidt for overivrige. Og der kommer S-Crossen også lidt ind her.
Den har et system, som gør, at hvis man kommer kørende hen mod nogen, der kører langsommere end en, og man ikke bremser ned, jamen så giver den et ordentligt hyl fra sig. Og det er jo ganske fint, fordi så vågner man, hvis man har siddet og halset over lidt. Hvad man selvfølgelig ikke gør i trafikken, men det er før hørt om og set. Men så er der så det der med, at når man så kommer hen, og man så bremser ned ved den her bil her, og man så kører i kø, og man så kører i lidt tæt køkørsel, så begynder den at hyle. Og selvom man kører med den samme hastighed som bilen foran, og man har egentlig en ganske fin afstand, som ja, man kunne selvfølgelig godt have holdt lidt længere afstand, men ved den normale afstand, som jeg ville holde i hvert fald, der kan den altså godt finde på at hyle. Og der bliver det altså for overivrig. Det synes jeg ikke godt. Og så når man skal ind i en vaskehal med den, når man kører frem, og inden man kommer til, at den viser stop, så begynder den også at hyle. Og så kører man sig frem og stopper, så vasker man bilen, og når man så skal til at starte bilen igen, så starter den med at hyle. Så det er muligt, man kan gå ind i systemet og slå det fra, men lidt for overivrigende. Og rent designmæssigt det indvendige, jamen jeg synes også, at det er gedint, det er overskueligt, det er enkelt, og der er ikke så meget farvepjat her, så det bliver noget virvar. Der kan måske sådan lige siges, at pladskvaliteten, jamen det findes i bedre kvalitet i dyre biler, men så skal man også noget op i pris der, vil jeg sige. Men tingene sidder, hvor de skal. Fin førerplads, overskueligt. Og igen, masser af udstyr, alt kan betjenes for rattet, og vi har et display her og multifunktions. Det er fantastisk. Men kort og godt, igen, jeg er imponeret over Suzuki. De laver altså nogle rigtig gode biler med masser af udstyr. Og designmæssigt, der har de altså fået noget pift over hele linjen, og køreegenskabsmæssigt, jamen Suzuki har altid været agile biler, som kørte rigtig godt. Og her har man altså også fået en bil med masser af komfort og masser af plads. Altså S-Cross, den er jeg bare accepteret.